Hej sammen. I dag har jeg tænkt mig at lave en hils på Freja. Nu står vi derovre. Hej muser. Måske. Det er cute. Ja, så jeg starter lige med at fortælle lidt kort om Freja. Freja, hun er ren fjordhest. Hun er 18 år. Hun bliver kaldt Freja, men hendes rigtige navn er Lille Lindhøjet Cecilie. Og det er lidt lettere bare at sige Freja. Freja, hun har været min part lige siden den 1. november 2015. Freja, hun er kilden på navlen. Så hun laver sig en skør mule, og nu må man klø hende der. Den der skør mule. Åh, der er en anden muser. Åh, Panda, du ligger i baggrunden. Og Freja, hun har en tyk man. Hun har den tykkeste man ude på folden. Og Freja, det var rigtig meningen, at hun skulle være gravid nu her. Eller være i fol, hedder det sådan også. Men det har så ikke sat sig til. Så vi troede, at hun var gravid, da hun har sådan en lille bule. Men så fik vi dyrlægen herud for at kigge på det. Og han sagde, at hun var bare fed. Så vi er ikke vi her. Nu rider vi meget mere, end vi gjorde før. Og jeg har haft overvejet at få fuld part i hende, da jeg savner hende, når jeg ikke er herovre. Og det er mine dage. Og lige i øjeblikket, så har Freja mange sår under. Og det, hun låner faktisk en anden skrimme lige nu, da hun var til sad med her. Fordi at hun har en speciel ryg, hvis man siger på den måde. Hun er meget bred. Hun er en af de gammeldags modeller. Olympia, gå væk. Hun er en af de gammeldags modeller. Så hun er lidt bredere. Og vi har prøvet 5 forskellige sadler på hende. Men der er ingen, der sådan rigtig har virket, undtagen en, som hun rider med nu her. Men det er min ridelærers sæde. Og Panda, hun driller mig. Freja har kun sko på de 2 forreste ben, som I kan se. Freja, hun er 1,38 i højden. Eller i stangmål, som det sidder. Som er en fin højde til mig. Freja, hun var springpony før. Men så fik hun en skade, og så kunne i en af forbenene. Og så kunne hun ikke springe mere. Eller så måtte hun ikke springe mere. Men da hun var springpony, har hun været med til Sjællandsmesterskaber. En af Frejas livretter, det er banan. Og nu så. Lige kunne se. Er det godt, måske er den. Og hun kan også spise skralden. Så du har mine fingre med mig. Lige det skat. Kan du godt lide den? Smager den godt? Så. Lille mus. Du er glad, musa. Jo, det er vist rigtig godt. Og Freja, hun kan kysse. Freja, hun kan kysse. Og hun kan også smile. Thank you.
hyggelig tid. I er så meget sød. Kan du høre svaler? Tak fordi I gad os med. Vi ses i næste video. Det må give folk. Altså, tak fordi I gad os med. Lige inden I lige klikker videre til næste video, så vil jeg lige fortælle, at jeg har lavet en Snapchat, og jeg hedder Anna og Freja. Og så jeg havde tænkt mig at lave sådan en hestehacks video, eller en serie, hvis vi siger på den måde, hvor jeg vil komme med mange tips, tricks og idéer til, ja, lidt ligesom lifehacks. Hvor at nogle af de tips forhåbentlig kan hjælpe jer. Kommenter ned i kommentaren hashtags, hvis I gerne vil se nogle af mine hashtags. I må også meget gerne like videoen, så jeg kan se, at I gerne vil have det. Men ellers så tak fordi I gad os med, og ses på min næste video. Hej!